Så har vi fået limited sweatshirt, som er blevet meget billigere end normalt. Find din på linket i beskrivelsen. I dag spiller vi endnu mere blade Og vi hopper bare direkte ud i det. Og jeg kan allerede mærke, at der kommer kommet alle mulige nye seje ting, man kan gøre. Der er bolden der er blevet frosset åbenbart, og den bliver spillet rundt. Så jeg er lidt bange for, at vi er virkelig, øh, vi er virkelig dårlige. Men vi skal da nok klare det, ikke? Nu kæmper vi lige mod ham der. Og, og så ham der. Og er, er mod mig? Er det der, vi er? Og vi fik da i det mindste et kill. Men ja, der er også kommet noget ranked derovre, og det tænker jeg, at vi skal prøve i dag. Og se, om vi kan blive bedre i ranked. Altså, vi kan spille mod folk i sådan en turnering-agtig. Vi skal selvfølgelig bare lige se, om vi kan overleve det her. Jeg føler, at alle er efter mig lige nu. Hvorfor gør de alle sammen mod mig? Det her det er et problem. Men måske er det meget godt, så kan, vi også, så kan vi også få lov at øve os og dræbe en hel masse andre. Hvor mange er vi tilbage nu? Nu er vi fire mennesker tilbage. Og han til dig. Han til dig. Jeg har også stadig mit den her øhm, Q-angreb, mit specielle angreb, der gør, at jeg for et skjold, og det er opgraderet max, så det, har, det, er der i lang tid. Men nu skal vi bare lige se, om hvornår vi skal bruge det. Det kan også være, at jeg glemmer at bruge det. Det er tit sådan, at man glemmer at bruge det. Nu bruger vi det nu. Nu bruger vi det nu, ikke? Nu har vi skjold. Nu har vi skjold. Åh, oh! men det var mig, der dræbte ham, fordi skjoldet bare bouncede den der bold væk og direkte over til ham. Nu har jeg dog ikke skjoldet mere. Jeg har det stadig på, kan okay, se her. Okay, nu er det væk, og nu går der lang tid, før det kommer tilbage. Så nu skal vi nok overleve til slutrunden uden et skjold. Og oh, så er der fight. Så er der fight. Åh, oh! Oh, hvad var det der? Hvad var det der? Hvad sker der med bolden? Oh, oh, oh. Hvad, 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 er det, der sker? Vi er allerede nummer to, og nu har vi heldigvis det der få det og på, på, har fået det her skjold tilbage. Og han går tæt på, han går tæt på. Så vi får det her skjold. Så går vi tæt på igen. Så går vi tæt. Ej, det er forsvandt. Nej, jeg glemte det forsvandt. Så hurtigt i hvert fald. Vi kommer i det mindste på anden læsen, Men så lad os prøve at gå herhen. Ranked. Prøv at se, min rank, man skal åbenbart have plus 50 wins for at komme til pro Det er vi ikke, så vi går bare ind i det normale Og prøv at se her i det normale Folk har så mange wins, 500, 400 wins Hvor mange har vi? Vi har 13 det er ikke så mange, men I kan se, at vi har 1.500 ELO, som det hedder, og det er det, man starter med, og hver gang man vinder, så får man mere, han har faktisk 1.564, han har 1.900, men man kan også, hvis man taber, så røger man ned, for eksempel ham der, han har 1.400, han har mindre end det, man starter på, hvor du hvad, lad os da bare lige prøve, ikke, forhåbentlig, man kan se her, over 8.000 ELO har folk, men lad os bare prøve at klikke play, og så håber jeg lidt, at vi kommer mod folk med samme ELO som os, så vi ikke kommer mod alle de der pro, som ham der, på 2500. Åh, oh, nu lutter den. Nu lutter den. Nu er jeg kommet ind sammen med folk, der har cirka det samme som mig. De har 50, 40 eller 60, 30 og sådan noget. De har selvfølgelig ret mange øh, wins, men lad os da prøve at se, om vi ikke kan vinde. Okay, bare glem det. 130 wins, 120 wins. Hvordan er det her færre på nogen måde? Så går vi i gang, så går vi i gang. Prøv at se, folk har alle mulige mærkelige angreb. Der er allerede en, der død der. Og folk har tænkt, der har brugt et skjold allerede. Og se, alle det var efter bolden. Der er alle mulige strategier, jeg ikke ved, hvad betyder. Og der, der er ting Hvad er det der foregår Hvad er det der foregår her Jeg kan mærke at jeg kommer til at dø så hårdt Fordi folk har alle mulige sindssygt strategier Hvad er det de laver Okay det er for sindssygt Hvad nu hvis vi bare stiller os ud i kanten her ikke, Og venter på at folk dør Åh se det er mod mig Jeg bruger min skjold Jeg er ligeglad jeg bruger min skjold Jeg skal ikke være med til det der Åh det var heldigt at jeg brugte min skjold Ellers havde jeg været død den, den, var bare i luften og så gik den videre Det er jo en sindssygt OP måde at få folk til at dø på Fordi de ved ikke hvornår de skal bruge deres blokering Men okay, jeg har i hvert fald overlevet, jeg har brugt mit angreb, men det bliver heldigvis klar igen om lidt, tror jeg. Hvad var det? Hvad var det, der foregik? Der var en, der lavede et stødeangreb. Og, og det der dash angreb. Folk har almindelig angreb. Men jeg har, jeg har... Åh! Oh! Og jeg har dræbt en. Se, så kom, så ham der. Jeg ved, ikke, jeg ved ikke, hvorfor man går tæt på. Jeg ved ikke, hvad der ville være godt, at gå tæt på. Fordi så er det jo sværere at... Hvad hedder det? At nå at og, og blokere, inden den kommer hen. Men de har åbenbart en eller anden strategi. Lad os prøve at om der er nogen, der kommer til at bruge angreb. Der er en, der det der dash angreb. Oh! Det var jeg ikke klar på. Og vent, runde 1 ud af 3. Der er tre runder. Vent. Der er nogen, der får 0, og nogen, der får minus. Men jeg fik, jeg kom på pladsen og fik 4 point i første runde. Så vi får alligevel point, selvom vi ikke vinder. Det er jeg faktisk meget glad for. Det betyder, at man behøver faktisk ikke at vinde, men man skal bare komme lidt højere op. Og det er det gode. Vi skal bare gemme os bag alle mulige folk og få dem til at dræbe hinanden. Eller også så er det måske, hver gang man dræber en person, man får et point. Jeg ved ikke helt, hvordan pointsystemet fungerer, men det finder vi stille og roligt ud af. Hvad er det, der foregår? Guys, guys, spil den til os. Ikke kun jer. Det, og jeg er bange for, at bolden hjemme lidt, ikke? Den bliver sindssygt hurtig. Den går... Så... Oh, what? Hvad, what, hvad what, Hvordan kan man overhovedet det? Det forstår jeg faktisk ikke. Hvordan de kan gøre det så meget. Sådan... Jeg vil da dø 40 gange. Er der en eller anden strategi, man skal gøre? Skal man holde bolden inde, eller knappen inde, eller et eller andet? Der var mange i første video, der skrev til mig, at man ikke behøver at trykke F, for det gjorde jeg åbenbart. Åh, oh, halløj. Men ja, man skal åbenbart, man kan bare klikke med venstreklik, og det fandt jeg ud af, og efter det gik det da meget bedre. Og oh, det er den her, jeg tror, det er en af de bedste personer, der er der. Så hvis vi bare skal have, vi skal bare have dræbt hende. Så, så tror jeg vi klarer den Så skal jeg nok dræbe dig bagefter Men jeg tror lidt det er hende, der bliver problemet Så Nu skal jeg bare spille stille og roligt mod hende Vi kan måske spille den lidt til den anden person Men, men i hvert fald hende der skal ud Hun virker god Jeg har stadig mit skjold jeg har stadig mit skjold, så jeg ved ikke om jeg skal bruge. Oh, hun bruger den anden dash. Jeg bruger skjold nu. Jeg bruger skjold nu, jeg det! Op, uh, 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 Hvad er det der fuck Hvor hopper den anden i det her? Er han død? Åh, oh, nej. Jeg har klippet en quest. Åh, oh, det var en eller anden, der var usynlig. Oh, det var ikke smart at være usynlig uh, i Hvordan døde jeg? Vent, jeg er 14, 14, 14. Jeg fik lige så mange point som, de, som toppen. Hej, jeg kom på tredjepladsen. Let's go. Okay, sidste runde. Det er hende der Sarah, der er god. Det er hende der Sarah lige her. Med det der dumme svær og, og hårdt og alt muligt. Du skal dø, må du meget gerne. Så blev vi færdige. Og jeg er desværre døde som en af de allerførste i den sidste runde. Så vi mistede faktisk to point. Men det gør stadig at Vi har stadig fået plus 12. Så hvis jeg nu lige klikker go back. Vand 552. Jeg, fik, jeg har fået 52 mere elo. Okay, det virker mere end 12 åbenbart. umiddelbart, Men det synes jeg faktisk er ret sjovt Så vi kan gå op og ned Men det er jo At jo længere vi kommer til at gå op i Ilov her Jo sværere mennesker kommer vi imod Men det bliver ret sjovt Så jeg tror jeg spiller nogle kampe Og så ser vi hvor vi lander Hvad er det der foregår? Hvad er det der foregår? En eller anden, en eller anden forklarer mig lige hvad foregår Oh, jeg dræbte ham, jeg dræbte ham Jeg, gik, jeg brugte mit angreb og gik tæt på ham <laughs> Hvad foregik der? Det har jeg aldrig prøvet før Der gik sådan 30 sekunder Hvor vi bare havde den der kamp Åbenbart kan jeg godt finde ud af det Det er jeg faktisk rigtig glad for Prøv lige at se hvad der skete der Vi fik førstepladsen i det her 26 point Vi valgte stort set alle kampene Men nu er vi kommet fra øh, Hvad var det det hed Jeg ved ikke, hvad det hed Den der grønne en her Til bronze Nu er vi bronze og så den næste rank, det er silver. Så nu kan man gå stille og roligt opad. Men det er bare lidt mærkeligt, for hvis vi kigger her, vi har 1.800 ELO, står der. Men hvis vi for eksempel går ind i play her, så står der, at vi har 2.100. Så vi er oppe på bronze, men det er som om, at herude i øh, den her lobby her, der starter den ikke rigtig fuldt helt med endnu. Og det er sjovt, man kan se det her. Der for eksempel, vi kom, her kommer vi på førstepladsen, tredjepladsen, femtepladsen, og så hvad vi har fået af point. Og hvor mange kills vi har fået, hvor mange døde vi havde, og sådan noget. Det er faktisk meget sat, man kan se alt det. Nu er det altså begyndt at blive svært at vinde lige pludselig. Vi går på pladsen i den her, men prøv lige at se her. Ham, der vandt, havde 3.200 ilo. Han der kom på tredjepladsen, havde 4.200 og et eller andet sindssygt øh, emblem der. Men prøv lige at se her. Vi er snart ved at gå fra bronze til silver. Vi er op i silver rank. Så meget har jeg spillet og bare prøver at gøre mig god. Men det er stadig lidt mærkeligt, fordi prøv lige at se herude. 2.200 ilo. Herinde, 2.900. Jeg forstår ikke hvorfor at vi overhovedet ikke engang tæt på at være det samme. Men hvis vi går ind i history nu, ikke? Nu har vi så spillet rigtig mange kampe. Og indtil videre, på se, alle har været grønne. Jeg har aldrig mistet point. Der har været en hvor jeg kun fik 10. Der kom jeg på 7. ud af 16. Der var vi tæt på at miste nogen, men indtil videre har vi vundet alle vores kampe. Men det er jo derfor Elo findes, det er at jo længere op jeg kommer, jo sværere bliver modspillerne. De har alle mulige strategier, jeg har, åh, oh, der er en der. Han har 4.200, det er ret meget. Men jeg har også lært et par strategier ved at spille mod folk, der er ret gode. Der er rimelig mange, der har den samme som mig, den der forcefield. Den er faktisk rimelig god Og inden vi starter her i den her lobby Der er jo 47 sekunder til vi starter Så er der en masse folk Og jeg kan ikke se hvor gode de er Men hvis vi trykker tab her Så kan vi se Jeg ligger i bunden Jeg har 22 wins Nummer 2 har 100 Alle har over 100 wins i den her lobby Det er kun mig der har 22 Så man kan allerede se At folk i den her lobby De bliver bedre og bedre Og det er måske fordi At jeg har gået rimelig hurtigt op Så folk der normalt har 22 wins Er ikke noget så højt som mig Men vi er nu her blandt alle mulige folk, jeg har over 1000 kills Og jeg glæder mig lidt til at se om vi overhovedet har en chance Det kan være at det er den her gang, hvor vi bare dør fuldstændig at Jeg har en gris Den er stadig på en gris Så er vi begyndt her, og jeg er lidt bange Jeg ved ikke hvad folk gør I starten så er det selvfølgelig meget let Og så jeg kan også bare Det jeg har gjort ikke, det er at jeg har lidt gemt mig og så har jeg bare håbet på, at folk lige har dræbt... Hvad, hvad det der? Hvad, var det? hvad er det, der foregår? Jeg ved ikke, hvad der foregår. Og det synes jeg ikke, vi snakker om. Det var faktisk allerførste gang, jeg døde som den første. Åh, oh, men der er død en der. Let's go, vi er ikke døde som den første. Men du have, vi skal også se, om vi kan dræbe en person. Hvorfor, hvorfor skal de gå efter mig? Jeg kunne godt tænke mig, ham der han går efter mig. Eller hende der. Det er ikke ret. Se, hun skyder kun efter mig. Godt, jeg spiller aldrig til hende. Fordi hun er åbenbart, hun er super mig. Jeg spiller lige til hende. Jeg ved ikke helt, hvad vi gør. Vi venter, der er en, der går usynlig der. Det er perfekt. Bolden er allerede væk og hurtigt. Måske skal jeg også til her Ved du have, jeg tager mit den her forsvild. Så det, så det. Jeg tog mit forsvild på, ikke? Og så kørte den bare igennem mig stort set Og det er det der er godt ved Force field. Det er at normalt bolden den stopper jo lidt Når den kommer til en person I kan se Boing Den, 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 den bliver lidt, lige, lidt langsommere Lige når man slår til den Men når man har Force field på Så kører den bare igennem en Og det er folk normalt ikke øh, det, det, regner de ikke med sker Og derfor så dør ret mange når man popper Force field. Så den er rimelig god Og nu er vi altså kun fire mennesker tilbage Så vi er nået okay langt Og folk her er altså virkelig gode Og nu er mit Force field klar igen Skal vi bruge den? Så bruger vi den Okay Nu har vi den på vi har den på her jeg, jeg gør ikke engang noget Åh, oh, der døde en mere Nu er vi kun tre tilbage Der er dog en, der går usynlig Så lige nu er det kun os to, der er her Og vi er begge to på Der er en, der er en tredje ja, han er der Han er der Men han er lige han var usynlig Jeg ved ikke, det om det der er usynlighed er godt Jeg ved ikke, hvilke nogen, der er gode Der er også en, der gør At, at øhm, bolden lige pludselig popper tilbage til en Når man lige har skudt den væk Så kan de jo på en eller anden måde gøre sådan Så bolden kommer tilbage til en Og den virker ret god Nej, jeg kom til at trykke ej, okay. Vi kom på tredje her. Okay, men så er det sidste gang. Det er nu, hvor vi kan gøre os gode. Se ham, der han har et eller andet teleportering. Han døde så også. Heldigvis. Men han har et eller andet teleportering, der også er ret fedt. Han har dræbt et par stykker på den måde. Jeg, jeg, vil gerne prøve at lure, hvad folk gør her. Og se, om jeg kan lære et eller andet. Og er det nu, vi skal poppe den der? Er, vi, er det nu, vi skal poppe den her? Og oh, ham, der han poppede den der, og han fik jo også dræbt ham der med force fielden. Men der er også en anden strategi, og det er, at hvis man vender ryggen til, når man slår, så går der længere tid, før bolden kommer hen til modstanderen. Og det er faktisk noget meget specielt, som jeg også er død på, og jeg måske også har dræbt nogle andre på nogle gange. Og I kan se her, hvis jeg gør sådan her, hvis jeg vender rundt, lige når bolden kommer hen til mig, så kører den ikke direkte hen til en person, så kører den lige sådan en lille bitte bue omvej. Og nogle gange er det nok til, at folk, de, øh, de, ikke, hvad hedder det, kan nå at time deres, deres angreb, og så kommer de til at dø. Jeg ved ikke, det, jeg har også selv blevet dræbt på det nogle gange, hvis man gør sådan her, så kører den, nu kører den så hen til ham der, men hvis jeg gør sådan her, se, kan du den med sådan en lille bue, og så kom den tilbage. Og det er nok nogle gange til at dræbe en person, men det er typisk, når der er, der kun er to tilbage, at man gør det. Så for eksempel med ham her, ikke? så jeg gør sådan her, og så gør jeg sådan her. Åh, oh, okay, kan kører du selvfølgelig hen til hinanden. Nej! Nu er vi lige kommet ind i et game her, ikke? Og øh, ja, lad os bare sige det sådan. De tre sidste games gik ikke så godt. Nu er vi kommet i en ny øh, gruppe med folk. Men hvis man, man kan faktisk se det her. Jeg kan ikke rigtig, jeg kan ikke rigtig snakke og så vise det her samtidig, fordi folk er rimelig gode. Så er vi er nødt til lidt at være der. Men vi kan se, her er der faktisk en person, der har 19 uh, wins. Så der har vi, der er vi faktisk bedre end en anden her. Og det er meget lækkert, og jeg har fundet ud af, at den måde pointene virker. Det er ikke de der point, man får, når man kigger på det her leaderboard her, hvor man kan se point. De point er ligegyldige i forhold til, hvor meget du får al din elo og rating og sådan noget. Det du skal kigge på, det er, hvor god du er i forhold til de andre. Så hvis du kommer på, lad os sige, du kommer på, det, det jeg gjorde med sidste runde, som I så, øh, det var uheldigt. Men der kom jeg på 7. ud af 8. pladsen. Så jeg var den, der var kun en, der var dårligere end mig i sidste runde. Og det betød, at jeg faktisk for første gang mistede point og det var ikke fordi jeg havde dårlige point i, øh, i samlet runde Det var fordi jeg var på 8. eller 7. ud af 8. pladsen Men den her gang Der skal vi lige prøve at se om det også er rigtigt Så hvis vi bare lige holder os i live <laughs> Bare glem det Bare super meget glem det Men vi kom på 3. pladsen Så der var flere der døde før mig Og det er lidt det man skal kigge på Der var 1, 2, 3, 4, 5 der døde før mig Og det vil sige at vi kom på 3. pladsen her og det betyder, at vi er over der 8 her. Så vi skal bare komme. Vi skal faktisk bare komme på fjerdepladsen eller op. Og så har vi, så har vi sikret os at, øh, at, få point, når vi er færdige. Og vi er tilbage igen her i, på tredjepladsen. Jeg har lige dræbt en person med mit forsvild, så nu har vi ikke forsvildt mere. Og nu de to står og slår mod hinanden. Og det var faktisk strategisk godt af dem. For jeg havde forsvild på, som I kunne se. Så de kunne, de kunne lige så godt være angribe mig med bolden. Fordi det ville alligevel komme tilbage til dem. Og så ville de bare måske, øh, hvad hedder det, få den ret hurtigt. Og, og det, der, det er, godt, det er en god strategi. At hoppe rigtig højt op og skyde bolden. Og oh, vi kommer faktisk i top 2 her. Men hvis man hopper rigtig højt op og skyder bolden, så kunne jeg ikke nå at tage mit kamera op. Og så vidste jeg ikke, hvornår bolden kom, og om den overhovedet kom til mig. Så der er forskellige strategier, som jeg også begynder at lære. Og nu har jeg sted, jeg har fået force field tilbage. Jeg ved ikke, hvad hendes angreb er. Eller hans. Det har jeg faktisk lidt glemt at holde øje med. Så jeg er lidt bange for, at der kommer en eller anden sindssyg bold lidt. På en eller anden mærkelig måde. Måske har personen også forcefieldet, det tror jeg lidt. Men hvis jeg nu går tættere på, ikke? Jeg går tættere på her. Og du går længere væk. Okay, nu spammer jeg bare. Vi venter, vi vandt, og jeg har fundet ud af, hvordan jeg kan, jeg kan gå tæt på og stadig vinde. Det er faktisk en vild strategi, og det er, at normalt så skal man jo... Man kan trykke F, og når man trykker F, så blokker man. Og man kan også øh, trykke med venstre musetast, så blokker man også. Men nogle gange er det ikke hurtigt Nogle gange er det ikke hurtigt nok At man trykker alt hvad man kan med musen Så det jeg gør Det er at jeg både trykker F på mit keyboard Samtidig med at jeg spammer venstreklik på musen så, Når man er så tæt på Fordi man kan alligevel ikke nå Du bliver nødt til bare at spamme alt hvad du kan når du er så tæt på Og så vinder man ret ofte Hvis man bare er hurtigt nok til at spamme Det er egentlig bare hvem der kan spamme hurtigst Når de er så tæt på hinanden Og øh, måske det der Det der man gør med at, hvad hedder, med teleport hen tæt på en person det er altså også rimelig farligt. Og se, nu kommer bolden hen til mig, den er, sådan, den er fastlåst. Det er altså også et godt angreb, det der, med at låse bolden fast. Og så bare, specielt når det går hurtigt, nu gik det rimelig langsomt, så jeg kunne godt nå at reagere. Men nogle gange kommer bolden virkelig hurtigt hen til en. Og, og vil du kæmpe? Vil du kæmpe? Så er det force field -tid. Så er det force field tid. Og, man burde ikke skyde til mig. Man burde ikke skyde til mig, når jeg har force field på. Okay, men det gør folk stadig Folk skyder rigtig meget til mig Folk skyder kun til mig Sådan jeg har på Okay det ved jeg ikke hvorfor de gør Det er også fint nok Det er fint Det er perfekt Og han har forsvidt Lad mig skyde til ham Nej vi de er det Og nu er der to der nede rundt med forsvidt Alle har seriøst den der forsvid på Det er åbenbart bare den bedste Og oh, se her Vi kom simpelthen overall på tredje pladsen. Og det vil sige, at vi faktisk har fået lidt flere point. Vi er stadigvæk ikke i silver nu, fordi vi mistede rimelig mange point før. Og nu har vi fået lidt tilbage igen. Og personen, der vandt, havde 4.500 ilo. Hvorfor er det det der åndfærd? Jeg har 2.800, han har 2.800, det passer meget godt. Han har 4.500. Færdig nok. Men ved du hvad, så spiller vi en gang mere, og hvis vi vinder den her, så er der en chance for, at vi faktisk kommer op til silver rank. Og prøv at se sidste match. Vi mistede 134, fordi vi kom på 7. ud af 8. pladsen. Og her kom vi på 3. ud af 8. og så fik vi 82. Så det handler bare om at komme over halvdelen. Jeg har også fundet ud af noget andet, og det er, at nogle gange er der baner af 8 mennesker på, og nogle gange er der 16. Den her, der er 16 mennesker på. Men det betyder jo også, at du skal være bedre end ret mange flere. Men heldigvis, så er der ret mange flere, der er dårlige. Prøv at se, folk har her åbenbart 0 wins, 3 wins. Og jeg tror lidt, det er sådan, at jo større lobbyen er, nu der er 16 mennesker, jo dårligere er folk også. Det er i hvert fald det, jeg får nu af. Fordi når der er de der 8, tit når de der 8 er der, ikke? så er der 8 rigtig gode mennesker. Og så, jeg, så jeg plejer at være den dårligste, som jeg har set. Men nu er jeg åbenbart lige midten. Jeg er faktisk næsten over midten her. Let's go Så tog vi simpelthen sejren her Og se nu Så nu Så spammer vi Så spammer vi Så spammer vi alt hvad vi kan Nej vi er døde Jeg spammede ellers alt hvad jeg Hvis vi kigger på pointene nu ikke Efter alt hvad jeg kan se Så vi har 18 Den næste har 13 Så hvis vi bare kommer i sådan noget top 3 Eller måske bare top 4 Her Så kommer vi på førstepladsen i den her Og så jeg er jeg helt sikker på at vi kommer i silver Og vi er faktisk på Tredjepladsen nu Eller vi er i hvert fald top 3 ikke? Vi er ikke døde endnu Men lad os da prøve at se Om vi ikke kan få et win mere Og jeg har, jeg har min den her Hvad hedder det jeg har mit force field Jeg ved ikke om man skal bruge det nu Okay, han døde Så er vi to tilbage Det svære med det der er med force field Det der er med næsten alle angreb Det er at når, man, når, der kun er to tilbage i standoff Som det er her Så er alle angreb meget dårligere Så nu bruger jeg den her, ikke? Men den var i meget kortere tid Okay, skal vi bare spamme? Så spammer vi Så spammer vi vi vandt, vi vandt, <laughs> vi spammede, og så vandt vi, det er mega fedt der Men okay, vi fik 29 prøv lige se her Rank, silver, og det næste er gold Vi fik simpelthen, nu vi 3100 Ilo. Og lad os se det der. Silver er vi nu. Og hvis vi går over i his så har vi næsten fået 200 for den her. Og vi har kun tabt en. Men øh, udenfor kan man stadig kun se, at der står 2300, hvilket er ret mærkeligt. Men i hvert fald, så tror jeg simpelthen, at det bliver alt for den her video. Vi kommer nok ikke over silver. Folk er begyndt at blive rimelig gode. Men i hvert fald, så ses vi bare til næste video. Hej.